Anden pinsedag. Killingerne er nu nogle dage gamle. Hvor gammel skal vi gætte på? Omkring 10 dage. Omkring 10 dage. Ja, sådan set. Passer det? Det passer meget godt. Hvornår var det? Torsdag. I sidste uge var jeg herinde for at give den der kage med mad. Fredag eller lørdag. Så det Ja, nok så er torsdag 10. Det her er den 11. dag, de lever. Ej, det er faktisk den 12. dag, de lever. Er de overhovedet klar over det? De blev født onsdag, så det er den 12. dag. Er de overhovedet klar over, at hvor længe de har levet på den her jord? Det her det er den 12. dag, de lever i. Okay. De har levet 11 dage og en morgen. Okay. Den piver, er det fordi, den gerne vil hen til sin mor? Jamen, nu kommer den. Ja, den kunne godt nok ikke finde ud af, hvor den var. Den kan godt lige tælle til 3, hva'? Ikke mere. Jo. Er den godt nok ved at være... Det kan være, at den ikke er så vild, men vi er der. De er nogle ret søde, de små. Ej, det kan man godt. Du synes, det var...